Goddag og velkommen tilbage til City Skylines 2, min grønne by, hedder den lige nu. Der er stadig ikke kommet nogen gode forslag til, hvad den skal hedde, så skriv en kommentar, smid like, husk at abonnere på kanalen, og så videre, så bliver jeg mega glad. Jeg tager mine briller på, fordi jeg ser faktisk bedre, har jeg fundet af. Kommer lige til at tænke på. I dag, jeg har trafikproblemer. Det er jo ikke nogen nyhed. Men det er faktisk ret voldsomt allerede så tidligt i spillet, så jeg tænker lidt, det bliver nødt til at gøre noget. Men jeg har ikke rigtig noget låst op, så der er to ting, jeg skal... Water treatment plan, så vi kan få lukket den der pruttede ledning, der er der. Den starter vi lige noget. Og den tænker jeg... at der kan ligge herover et eller andet sted. Water treatment plant. Den skal alligevel have noget plads rundt om sig, fordi den kan udvides forholdsvis meget. Spørgsmålet om vi ikke bare skal lægge den. Og så kan vi slette den her ned. Den lukker bare den direkte ud i vandet. Det er ikke så lækkert, så det stopper vi lige med. Så har vi ligesom lidt mere grøn der. Men det her trafik, om jeg kan gøre så meget ved det. Men jeg skal i hvert fald have låst op på nogle større veje, hvis jeg skal prøve at lade være noget ved det. Det kommer til at koste 5 point. Det har jeg ikke. Det er lidt skidt. Nå. Vi må først låse op for den der. Og så tror jeg... låse op for lidt større veje. Så kunne jeg jo få opgraderet... den her. Nu har jeg så dummet mig lidt, kan jeg godt se. Nå. Det må vi jo lige betale os fra. Den her skal... det var ikke helt så godt, men det bliver lige nødt til. Og college, det skal egentlig også flyttes lidt. Så skal vi lige herind. 8 sporet vej. Okay. Det prøver vi lige at opgradere til her. Det giver der i hvert fald noget ændring. Men... herovre, der har jeg jo fået lagt det her college noget for tæt på. Det flytter jeg lige. Det kan godt være, at jeg skal flytte det igen. Det er lidt dumt at bruge så mange penge på det, men det er jo simpelthen mig, der har lavet en fejl. Og... det bliver lige nødt til igen. Sådan der. Så satser vi lidt på, at de her de finder ud af at... stadig mega gø, men det må da blive bedre. Og... jeg udvider lige den her. Og så har jeg endnu en gang fået lavet en fejl hernede. Den der skal vi lige have gjort mindre. Samme hænder. Må lige se, om det var nok. Det var det garanteret ikke. Nej. Nej, det var det ikke. Det var ikke nok hernede lige på. I den her. Ja, så skal lige lidt længere. Så burde det i hvert fald være mere end rigtigt. Så er der i hvert fald meget bred vej den vej. Så man ikke... de holder jo stadigvæk i mega, mega lang kø herude. Havde du stop for... nej, jeg låste ikke op for highways. Det havde jeg ikke point til. Det var lidt ærgerligt.
Men problemet er lidt, at de alle sammen vil til venstre der. Kunne man jo lave... Hvis jeg nu havde nogle flere point og fik åbnet for highways, så kunne jeg jo lave noget afkørsel herude og køre ned her. Det har jeg ikke, så det kan jeg ikke. Nå, hvad er der demand? Der er sjovt nok demand for flere butikker. Helt vilde butikker. Herude, der er en kæmpe chok en gade, hvor der er ikke andet end butikker. Okay. Åh, undskyld. Jeg lige hikke. Det var lige godt. Men vi kunne jo kombinere de der butikker med nogle boliger også. Det prøver lige. Så der er allerede noget at blive bygget der. Og så er der mere demand på villager. Det er jo egentlig meget rart. Det havde jeg ikke i min gamle by. Vilde med min grønne by her. Jeg skal have et andet navn. Det lyder så ikke åndssvagt. Jo, det sagde jeg. Men det lyder forkert. Bare kald den grøn by. Lige jeg sletter lille vejstykke der. Det er så dumt. Og så laver vi en endnu sådan en vej nede ved vandet her. Og så zoner vi lige noget mere vildt hernede. Vildt. Nu skal jeg lige... det er rigtigt. Der var lige ved at... Nu var noget forkert i hvert fald. Sådan. Det går nok noget langt ude på landet, det her. Men sådan er det. Jeg vil også godt have haft åbnet for noget mere park. Så mange ting, man gerne vil have åbnet for her. I det her spil. Som man lige må... prioritere lidt. Og de bygger allerede de her noget. Perfekt. Egentlig tænke mig at lave sådan noget der løber hernede ved vandet. Det synes jeg, ligesom om man er en tur. Så er der en lille strandsti der. Ret sæt på vandet. Og... Den her... Og derovre... Og vi... Oh, ja, nu slutter den der 8-sporede vej, jeg lavede jo bare sådan midt i det hele faktisk, men ja. Det er der ikke noget at gøre. Skal jeg i hvert fald så lave rigtig meget om, hvis jeg skal lave det om. Det kan jeg selvfølgelig også bare gøre. Det er jo bare at gøre det sådan set, så... Jeg kan godt se, der bliver noget... Jeg laver lige en masse vej hernede, så... Okay, der ramte svært ramme 90 grader der.
Sådan der. Så er der nok ikke nogen krydsvej der, men det går nok også. Så er der spørgsmål om, vi skal... Hvad går det egentlig med min... Nul passagerer simpelthen. Okay. Det var ikke imponerende. Men der kommer en togben ind der. Jeg har fået ud mig lidt inden der. Men det viser noget. Vi er faktisk forholdsvis selvforsynende med mange ting. Og eksporterer en hel masse. Tag har lavet en af. Vi skal eksportere en masse korn, livestock. Så det næste, vi skal have gang i, det er noget bomuld. Den har jeg altså ikke låst op i nu her. Nej. Den kommer først ved niveau 6. Det er lige før. Jeg har den, men ikke nu. Så den kan jeg ikke låse op for. Herude skal vi nok have nogle pakker. Det glemmer jeg hele tiden. Pakker, pakker. Det er nogle store pakker også. Eller hvad? En lille plæse. Det lyder så fuldt. Det ved jeg slet ikke, hvem der er. Åh, de bliver mega glade i hele byen. Det er jo gør godt. Er der noget, de suger? High noise pollution. Og jeg har også købt et posthus. Lige her. Der bliver leveret selv en masse post. Og det har da løst nogle af trafikproblemerne, det har lavet her. Stadigvæk en del trafikkaos. Og de er på vej ud alle sammen. Nu har de været hjemme. Det ser lidt mærkeligt ud. Nu holder de det mindste helt, ikke helt ude på motorvejen, så... Noget har det, der hjulpet, at jeg fik 4 spor af vej her. Så ser vi også noget. Går der nogen på college? Der er faktisk rimelig mange. Hvad med skolen hernede? Hvor er det, den er? Der. Ikke voldsomt mange. Hvad med gymnasiet, det ligger der? Jeg heller ikke så mange, men det kommer nok en tid. Der er demand for noget row housing. Jamen, det her signaturbygninger, hvad skriver det? 10.000 sæler med villaer. Der er lang vej nu. Og 5.000 med row housing. Den kan vi da lave lidt af her. Vi laver noget row housing her. Meget plads der. Kontoren er sjovt nok ikke behov for lige nu. Og stadigvæk masser, der vil flytte i villaer. Det er en dyre ende af byen, der. Bliver ved med at sige. Så faldt Demand i hvert fald en pæn del. Hvad skal vi finde på at lave? Det er ikke fordi, jeg har mange penge. Pengene fosser til gengæld ud af kassen. Men jeg får stadigvæk... Jeg har også fået internet. Jeg laver lige nogle postkasser hernede. Altså. Det har jeg altid med at glemme, når jeg laver nye veje. Ikke om det betyder noget eller hvad, men altså... Jeg bliver mega glad, når man laver dem, så jeg tænker, at det alligevel har et eller andet at sige.
det er... Med... Postbilen... Jeg kan ikke helt... Det er det der med post, om de... Skal ud og henter posten, de der postbiler, eller om de kun tager fra... der kommer lidt passagerer. Tre. Tre passagerer i 10 tog. Det var ikke... det vil kalde imponerende, men... sådan er det. Vi kunne... Nå, jeg har ikke råd til taxa-telefoner, fordi så tænkte jeg, at det kunne vi da egentlig have startet op. Hvorfor er alt de der... hvad? Hjemme. Det er lidt mærkeligt. Der. Hvad med vores water plant her? Det laver en hel masse her. Hvad med vores genbrugs... Den laver ikke så meget. Der er ikke rigtig så meget affald i byen endnu. Hvem strøm? Har vi nok af det? Nu sidder jeg lige og kigger, fordi jeg har lidt svært at se, hvad der er deroppe i det hjørne der. Der var den. Vi producerer 16, og vi bruger... Vi eksporterer 3, 17, så... Og vi har lidt på batteriet også. Det er... Delivery van. Okay, det tager lang tid for togene at komme ud. Nå, så er der kø igen. Det er typisk for at komme til venstre der. Alle til venstre der. Der har jeg jo lavet lidt bane ud i det ene spor, så det er svært at få rigtig mange til venstre der. Lidt af en flaskehals med trafikken der. Planen er også at udvide den her vej og så få lavet noget en anden indkørsel til byen også en eller anden måde. Men lige nu så mangler Research Spring for at få highway. Den kunne jeg rigtig godt tænke mig. Så må jeg nok hellere selv bygge de der intersections, afkørselsramper og sådan noget, fordi det var virkelig dyrt, og det var faktisk ikke særlig godt, dem der var i den pakke der. Altså, brandstationer er bygget, politistationer er bygget, tog skal vi have gang i også til noget fjern, men jeg har ikke råd til noget som helst. Train station, der skal have den der 150.000. Så der kommer ikke til at ske sådan voldsomt meget, før jeg når niveau 6. Men kan lave nogle flere stier her. Noget. Det er sjovt, den ligger under... det synes jeg er lidt mærkeligt, at stierne ligger under... In the water. Det var ikke så. Og der var en lille sød park der. Maintenance. Jeg har ikke fået åbnet for det. Tydelig sikker. Du er ikke der. Den skal jeg låse op, og så skal jeg... ...flyve den bag. Det har jeg ikke penge til. Jeg kommer lige op i niveau 6, så har vi lidt mere at lege med. Jeg åbnede en signaturbygning mere. Iron Press Building. Bøger... Ligner sådan noget boghal med nogle luksuslejligheder. Tom. Hold op, det lyder fedt sted. Hvad siger den? Håb, du er ikke der. Lad os se. 1% turistattraktion og 4% eller 4 well-being inden for 57 meter. Jeg skal nok placere et sted, hvor der bor forholdsvis mange mennesker. Hvor er der? Jeg ved
godt, jeg måske kommer til at slette nogle andre bygninger. Det er der ikke nok at være. Vi skulle have... bygge den der fine bygning. Ikke fordi der er så mange lejligheder, men hold op, de flytter hurtigt ind. Sæt den her pænt meget op. Så. Hold nu op, hvor er der bare mange entusere. For en lille... Nå, stadigvæk er de glade. Nu er jeg mig niveau 6 her, kan jeg se. Og der er mange huse, der popper op i... og de er helt vilde med at bo i villa i den her by. Der er der helt vildt. Der er næsten ikke noget efterspørgsel på alt muligt andet. Men, og herovre der er så et hus, hvor de har bygget det, så der ikke er muligt at komme ind med sådan en bil. Okay. Det kan jo altså ikke gøre ved, at I er lidt tumpet og vendt den forkerte vej. Men ellers så... godt gang i byen i hvert fald. Oh, der er nogen herovre, der er blevet... Så det gik ikke så over. Hvorfor var de sure? Små hjem! Ja, okay. Nå, det er så... Men laver vi dem om til sådan nogle der. Oh, så tager vi ja. Og bulldozer den. Og så... Håbentlig så popper der nogle høje bygninger op ind. Det ser godt nok noget fladt ud her. Og så er der lige en masse, eller forholdsvis høje bygninger der. Hvad med herude i industrikvarteret? Går det godt? Der kunne godt være nogle... jeg skal ikke så mange ansatte herude. Jeg ved ikke lige hvorfor det ser ud som om, at togen det bliver ved med at blive reset over til... Det ser man. Så er der sådan en... Det var da utroligt. Det bliver fladt alle mine bygninger. Nu er der så gengæld høj efterspørgsel på lidt højere bygninger. Kunne vi lave lidt af herude? Der er også stemt, der lige var blevet forladt en del af. Sådan. 1,4 millioner fik vi på kontoen. 8. Eller 6 point og 8 tiles. Der var i hvert fald en del. Nå, nu skal jeg også lige have sat tempoet lidt ned igen. Hvad var det, jeg ville... Jeg ville se, om vi... Nø. Kan lave bagmål nu. Olie, og det kan vi ikke lave nu. Hul. Ah, det... Vi kan lave en lille borg hernede. Oh, så fik vi også mulighed for at lave dairy house. Det skal vi have gjort. Hold op, det kan blive noget stor. Så kommer vi også i gang med... Jeg ved godt, det ligger meget tæt på byen, landbruget, men jeg tænker, at på et tidspunkt, så flytter vi nok noget af det her. Så udvider vi. Det ved jeg, hvad jeg skulle. Vi skal have åbnet for den her. Og så skal vi have den der. Nok. Og så skal vi have købt nogle tiles ud af.
Det må være nok lige til at starte med. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan få lavet noget bedre afkørsel, end jeg har været til vane for at gøre. Og opgraderer lige de her motorveje lidt. Så. Hvis man ikke får gjort det, så... Jeg tror, det er mest motorvejen ind i byen lige nu, jeg har behov for. Det ser ikke ud, som om der er så mange, der kører ud af byen. Der er også en bygning i vejen der. Nu får vi lige udvidet den her hele vejen ud af byen i hvert fald. Skal nok også eller ind i byen. Så ligger der lige et eller andet i vejen der. Det er mit krematorie. Det må vi lige flytte. Så bliver det spændende, at jeg kan finde ud af at lave motorvejsafkørsel. Så det gik ikke altså lige godt. Kan vi godt indrømme. Men hvis jeg nu prøver at gøre mig umage, så kan jeg jo ikke gøre mere. Sådan der. Så har vi en hel del, vi kan bygge det over os. Og jeg tænker lidt, at vi kører den her ud og op over. Og så laver vi noget forbindelse over til industriområdet herude fra os. Så nu bliver det spændende. Hold på hat og briller. Jeg skal i gang med at lave motorvejsafkørsel. Det skal nok blive... Så nu prøver jeg at... Sådan der. Og rundkørsel, det er ikke rigtig noget, man gør det i USA'erne. Prøver vi at tage... Ja. Jeg skal lidt længere ud af, kan jeg godt se. Så skal vi op i luften. Så skal vi ned igen. Så skal vi have... Ja, det ser det mærkeligt ud. Altså, hvad vi skal have lavet den op til en... tosporet her til sidst, så vi får en, der går... Vi laver den ret hurtigt op til en tosporet. Sådan der. Så er det, om vi kan ramme... eller andet her. Bare gå op og gøre i stedet for. Prøv at ramme den der.
kan man komme... Skal jeg tænke mig... Den vej er... Så skal vi have en, der kører ud på motorvejen også her. Skal vi ikke... Jo, det må vi da. Tager vi to sporet. Ej, vi skal ikke replace. Det kunne blive noget. Og så skifter vi over til en sporet motorvej. Måske lige have opgraderet til den. Sporet lige her. Sådan der. Sådan. Så har vi lavet motorvej af og på herover. Så mangler vi bare den her side. Komme. Den vej ud. Vil det give mening at lave? Ja, det vil. Jeg er altså ikke sådan super dygtig til den motorvej. Så det kan jeg så godt sige. Men hvis man ikke øver sig, så bliver man i hvert fald ikke bedre. Nå. Så skal vi have... Kan vi ramme sådan nogenlunde samme sted der? For at komme ind i byen fra andre fra et andet sted her. Og så kunne vi jo lige føre den der. Jo, det ville give rigtig god mening også. Sådan der. Så har vi... nogle flere indfaldsveje til byen. Og det her, det blev faktisk også ret godt, synes jeg. Og folk de bytter allerede den her vej ind i byen. Det var godt. Det kan jeg godt lide. Det. Hvad synes du? Blev det godt? Skidt? Skriv en kommentar. Kom endelig med forslag til, hvad byen skal hedde. Det der, det lå stadig ikke særlig godt. Det lå faktisk... Det ligger stadigvæk forkert. Jeg skal en gang længere ind. Sådan der. Så kan vi føre den vej ud og ned her. Spørgsmålet, vi skal lave en, der kører... Hvad kører den dernede? Ej, det er så dumt. Det skal det. Der, så... Åh, det ser måske lidt dumt ud alligevel. I don't know. Hvad synes du? Så herude, der kan vi placere noget... Hvordan kommer den der med niveau 9? Herude vil der være oplagt at have nogle benzintanker. Vi kan lige lidt commercial herude i hvert fald.
Sådan der. Og det samme over på den anden side. Sådan, så fik vi udvidet med noget motorvejsafkørsel og sådan noget. Super godt. Hvordan går det med produktionen her? Vi importerer stadigvæk en masse bomuld, vil jeg kalde den der plante. Det kunne... Var der ikke mere område herovre? Der er en lille smule der med... Hvad hedder det? Landbrugsjord. Så håber vi, at... det ser da lidt dumt ud, den ikke er helt ud til vejen. Sådan der. Det var lidt bedre. Men jeg må have masser af ledige jobs. Godt se, jeg har glemt noget i den her del af byen. Skal jeg lade mig parkere? Lad os se. Sådan der. Og så har jeg lavet nogle byzoner. Zones. Det kunne vi lave en mere herude. Jeg tror jeg, det er en lidt bedre at holde styr på, hvad der sker i dem her, dem lægger vi bare de der tre der. Der er masser af ledige huse, og der er masser af ledige arbejdspladser. Well educated, educated. Altså, det er bare med os at flytte ind. Min dejlige by. Så kom i gang. Hvad skal vi sætte springe stadigvæk? Kan vi lave... Ah, den... Den kan jeg ikke komme op på. Så kræver den der. Den er jeg ikke så glad for. Hvad har vi af... Levende havn? Det skal vi have lavet på et tidspunkt. Det ser mega fedt ud. Park maintenance, den skal jeg have, fordi... Så vil jeg også have åbnet for Splotspark. Jeg ved godt, det er måske ikke så grønt. Oh, parker er grønne. Vi skal have bygget den her, så vi kan komme i gang med at få vedligeholdt vores... der må så ikke plads der. Så bliver det her. Tak, sager. Vi vil egentlig også gerne have ud og køre. Dem kan vi jo lave som... fordi der, lige nu der vælter det ind med taxaer uden bys fra, så det synes jeg er lidt øv. Men vi ikke tjener penge på dem. Så laver vi dem elektriske. Og vi tager callcenter. Og så bygger vi også lige en...
hel del ekstra garage til taxa. Så. Så spørgsmålet, vi skal lave nogle taxaskure rundt omkring. Det kan vi da sgu. Det bliver de så glade for. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Men, det skal vi selvfølgelig udnytte lidt. Selvfølgelig en konkurrent til min letbane. Eller hvad man kalder det. Sådan der. Så har vi mulighed for at gå ned til sådan en taxaholdeplads også. Og så håbe på, at der kommer en taxaret på det. Er der nogen ude at køre? Ja, ja. Masser. Det er godt. Og så er tiden endnu en gang ude fra mig. Jeg synes ikke rigtig, jeg har nået noget i det her afsnit, men sådan synes jeg tit, det går i de her City Skylines videoer. De bliver alt for lange. Men jeg synes, det er så mega sjovt at sidde og spille. Så det nok kan regne ud. Det blev noget af et svin tilbage der. Hvem der? Åh ja, jeg havde den der... Dairy. Jeg skal have nogle veje op fra. Og vi får... lidt trafikproblemer. Ensretter dernede. Okay, det var ikke helt det, der var meningen. Nå, det var en fejl i hvert fald. Og de har lavet ved at bygge en masse der. Stort. Herover, der kunne vi jo bygge den her. Dairy House. Jeg tror, det er sådan noget... mejeri. Det er i hvert fald... det, jeg tænker. Dairy House. Det lyder meget som mig. Så bare hvor vi skal placere det. Jeg vil jo gerne have, der er noget plads rundt om den her. Hazardous waste. Ja, det, den bygger vi nok lige. Det er sikkert fuldstændig gagak. Den ligger inde på. Ikke. Så laver jeg lige en vej. Herover. Og så skal vi have fat i den der. Den giver 2% industrieffektivitet og 2% eksportprofit. Ekstra, det er så hurtigt, at jeg bygger den. Så det kan ikke være meget bedre. Lægger vi den der. Bang. Så håber vi, at der er nogen, der har lyst til at flytte ind i den. Det er mit store problem med de her industribygninger.
Det er der ikke rigtig nogen, der har givet. Men om det er et mejeri eller et slagteri, det er sådan set. Jeg tror ikke, det er et slagteri, fordi der står der. Advertise her. Der er simpelthen ikke nogen, der er flyttet ind endnu. Det er en meget flot bygning. Så er der kvindepladser heroppe. Det siger ikke, hvad der er kontant. Er det et slagteri, eller er det et mejeri? Dairy House, så ville jeg jo tro, at det var et mejeri. Men det er faktisk ikke. Ved du det? Skriv en kommentar. Så har vi et stort industri. Stort industrikvarter her. Hvordan går det med vores strøm? Det virker lidt som om, at vi er ved at løbe tør for el igen. Yep. Det er vi. Vi importerer faktisk el. Det er alt for dyrt, så jeg bygger lige en kul. Det skal vi ikke have. Vindmølle mere. Nu stiller den der, for så den gik simpelthen ind i nettet med det samme. Perfekt, tror jeg. Ja. Jo, det gjorde det. Og den opgraderer vi selvfølgelig også med solceller, større vinger og batteri med det samme. Det kunne være sjovt, hvis der stod Vestas på. Det gør der ikke. Jo. Der står et eller andet der. Nej, det gjorde der ikke. Sådan en vindmølle er giga, giga stor i virkeligheden. Altså, det er helt vildt. Hvis man ikke har set den vindmølle tæt på. Så nogle havne, der gør de med klar til eksport. Prøv at gå ned og kigge. Det er fuldstændig vanvittigt, så store de er. Hvis man ikke lige bor i nærheden af en havn, så prøv at se, at man ikke kan finde en vindmøllepark eller andet sted at gå op og kigge på. Altså, jeg lyver ikke. Du tror ikke, de er så store, som de er. Jeg har glemt at lave parker herude. Det var lidt dumt. Det vil gøre noget. Vi kan ikke åbne de der udendørs gyms. De er simpelthen så små, så dem kan man ligge helt hernede ved vandet. Det kunne da være et sted at træne lidt. Med udsigt ud over vandet og alt muligt. Dem laver lige en hel masse af. Hvor er den der? Ah, der. Der har jeg allerede lavet en. Okay. Så fik vi lige lavet sådan nogle just outdoor gyms. Det er sådan nogle, hvor man bruger kroppen som vægt og sådan noget. Dem er der rigtig mange af rundt omkring i Danmark også. Der kan man spinne og alt muligt. Og så er der selvfølgelig brudtvand der. Måske ikke så lidt. En der klager over, han har et højt husleje. Det er også et mega fedt sted. Ellers er han mega glad. Han er bare klager over, det er for dyrt at bo der. Det kan jeg ikke gøre noget. Vi har... Den der vil jeg aldrig, den vil jeg ikke bygge. Den derovre, den bliver for dyr, så der skal jeg bruge 10. Det er sådan lige overgrænden. Universitet, nej. Mm.
Jeg skal i gang med at lave tog. Det bliver ikke i det her afsnit. Det er afsnit store pakker. Server farm. Den der postsorteringsanlæg, der det... Det er måske først der, der bliver hentet post fra mailboxes, står der her. Står smadres. Ja, jeg har ikke helt styr på de der postsortering der. Der er et hus, der er blevet forladt. Jo. Park maintenance, de er ude at køre. Super. Taxaer. Bør. Ude at køre. Og folk flytter ind hernede. Og der er kommet en masse butikker her rundt omkring motorvejen, så kører sådan. Hold op. Det er bare... Super godt for Colossal City, a.k.a. min grønne by. Hvad synes du? Skriv en kommentar, smid et like, husk at abonnere på kanalen, tryk på klokken, så får du en besked hver gang, der sker noget nyt på kanalen. Ellers vil jeg bare sige tak for i dag, tak fordi du så med. Så håber jeg selvfølgelig, at du ser med igen i næste afsnit. Hej hej.